Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video. For anden gang står vi altså i køkkenet sidst og prøvede at lave aftensmad. Hvis I ikke har set den, så gå ind og se den. Jeg kan i hvert fald sige, at det gik ikke lige vanvittigt godt. Men jeg tænker, det går bedre i dag, fordi i dag der følger vi en opskrift. Det gjorde jeg ikke sidste gang, og det burde jeg nok have gjort, fordi jeg var ved at ødelægge hele køkkenet. Og som I kan se på titlen, så skal vi altså bage en chokoladekage i dag. En meget simpel kage, men man skal jo starte et sted. Jeg har fundet en fin opskrift her, hvor der står, hvad jeg skal bruge, og jeg har allerede gjort lidt klar til det herovre. Men altså, selvom jeg har en opskrift og har mange af tingene klar, eller alle ting basically, så tror jeg stadig, det går dårligt, fordi jeg tror stadig, jeg er dårlig til det. Jeg tror aldrig, jeg har sådan knækket et æg selv, eller hvad det hedder, eller klækket det og puttet det op og sådan pisket det rundt og sådan noget. Så det skal nok blive spændende. Vi tager egentlig bare første step, tænd ovnen på 175 grader. Jamen, så er det egentlig bare den der, og så 100, det må være cirka der. 175 kommer lidt. Og så står der pisk æg og smør eller flydende et eller andet halløj sammen. Og vi skulle bruge 2 æg, så de er her. Og så skulle vi bruge et eller andet smør halløj. Og der er altså hældt det her op. Det brugte jeg også sidst, der troede jeg, det var pandekagedej. Det er jeg så fundet ud af, at det ikke var. Så det er måske også fint nok, at jeg laver de her videoer, fordi man lærer lidt. Og jeg skal jo flytte ud på et eller andet tidspunkt. Jeg er altså 19 år gammel, bor stadig hjemme. Det er ret kugt, hvis jeg skal flytte ud og ikke kan finde ud af noget som helst. Men jeg tænker, at vi starter med at klække de der æg, eller hvad hedder det? Ødelægge dem. Okay, det er virkelig en scuffed angle det her, men jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skulle filme det, for jeg tror, jeg er nødt til at bruge begge hænder. Ej, hvordan gør man det her? Jeg tør ikke sådan gå all in. Og så bare... Ja, okay, det var faktisk rimelig smooth. Ingen skrald, man kom med. Så er det bare at gøre det samme igen. Ja, det er faktisk lidt nemt nok. Jeg troede, det var sværere det her. Og så skulle vi have det her margarine smør et eller andet op i her. Så det vil bare have lige sådan der. Og så skulle man piste, og jeg kan lige se, at vi nok skal have en ske for lige at have det hele med. Så er der blevet i hvert fald taget så meget som muligt. Det ser sgu ikke lige så lækkert ud, men jeg håber, det bliver bedre end det der. Og ja, der står, at vi skal piste, og jeg har fundet sådan en her gun-lignende ting, som man kan bruge til at sådan... Jeg tror, det er den, man skal bruge nu her. Jeg ved ikke lige, hvordan den her virker, så jeg skal lige passe lidt på, at jeg ikke lige ødelægger alt her. Så nu prøver jeg at tænde den på låg. Ja, prøv at se det der. Der stod bare piste det godt sammen. Jeg ved ikke, hvad godt sammen er. Men vi kan prøve at se den her. Det er sådan rigtig smart. Så kan jeg sådan turn up. Hvordan fanden drejer jeg på den? Nå, heroppe på den grå her. Så bliver det sådan hurtigere og hurtigere. Måske 2 minutter mere. Jeg kan se, at der er stadig klumpet noget heroppe, og det skal vel ikke være. Men du får da kun i den ene side, ikke den anden. Nu har jeg altså gjort det i 3 minutter, og der er kun noget lige her. Det tænker jeg er fint. Så nu magter jeg altså ikke gøre mere. Jeg føler lukkigt, det går godt, men det er måske fordi man bruger et opskrift og sådan lidt mere forberedt end sidst. Så ja, jeg regner faktisk med i dag, der smager den banger. Men hvad er næste step? I en stor røreskål blandes hvedemel, sukker, kakaopulver, bagepulver og vaniljesukker. Så vi har den der, og så har vi en større en her. Så vi skal have 175 gram hvedemel. Vi vil bare tage vægten her, sætte den på 0, og så... Hvor fanden var melen henne? Nå, derovre skulle det. Okay, blinde. Hvorfor står der 15 lige pludselig? Jeg har ikke gjort noget. 175, så skal vi bare på 190, hvis der allerede står noget i forvejen. Jeg rammer vi den her. Det er 170, men der skulle lige lidt mere, fordi den startede lidt højere. Vi er der næsten... Ja, lige lidt over, men fuck det. Så skal vi have reset den. Så kigger jeg lige her, vi skal have sukker, 250 gram, det er fandme meget sukker. Der har vi sgu bare i den her. 252. Ej, der er no way, der skal så meget i. Jeg håber, det er sukker, ikke salt, jeg har taget. Så er vi lidt kogt. Oj, shit, der kommer en kæmpe klump i her. Altså, no way, der skal så meget sukker i her i. Er det oprigtigt real, det her? Så rammer vi sgu 250, og vi rammer den perfekt, jo. Jeg føler lige, at jeg har taget hele den her, men det er måske, I don't know. Og så skal vi have 50 gram usødet kakao. Det tænker jeg bare kakao. Så har vi den her kakao, og den starter på 5 gram, men den gik vel ned på 0 før, så det gør den vel også nu måske. Hallo? 6 gram. 32. Kommer lige. Lige det sidste her. Nu kommer der lige lidt for meget, men hey, jeg tror ikke, det skader. Jeg ved ikke hvorfor, at jeg føler ikke, at den der vægt, den taler helt salt. Jeg føler, at jeg har alt for meget i. Så mangler vi bagepulver og vaniljesukker. Så tager vi altså bare bagepulver. Det var bare 2 teske. Så det her det er 1 teske. Bum. Det her det er 2. Og vi har ikke nok sukker, så vi skal lige have mere sukker. Bare vaniljesukker den her gang. Store teske. Det er en stor teske. Så 1 til. Bum.
Så har vi egentlig sat alle tingene sammen, så står der bland mel og smørblanding samt vand eller kaffe grundigt. Fandme ikke kaffe, det smager lort. Grundigt at hælde over i en lille brædepande. Ja, okay. Og vi skal have 1 dl vand eller kaffe, det bliver altså vand. Fordi jeg ved ikke med jer, og man lærer det nok med tiden eller andet, whatever, men jeg kan fandme ikke lide kaffe. Det er nok noget af det værste, jeg kender. Det er kaffe. Alt med kaffesmag, selv iskaffe, det kan jeg overhovedet ikke lide. Vi vil i hvert fald lige have 1 liter vand her. Så har vi altså 1 deciliter. Nå, men det vi skulle have den her over i den store, og så efter have noget vand med. Så jeg tænker bare, at vi starter med at hælde den her i. Så. Sådan der, og så skulle der... Jeg føler ikke meget vand, der skal i, men ja. Bum, og så skal vi egentlig bare gøre ligesom før, hvor vi tager den her ting her. Så jeg tror bare, det måske lige starte lidt lavt her. Og så skulle det her simpelthen bare være blandet sammen, og så skulle det blive til en chokoladekage. Jeg så sgu ikke hvor lang tid, så jeg tror, det skulle egentlig bare, indtil man tænker, det ser færdigt ud. Så nu har jeg altså gjort det i sådan noget 4 minutter, og jeg magter ikke mere. Jeg tror sgu, den er done, der ser også, altså I kan jo se, den er brun, så det burde jo være nok. Og det næste vi skulle gøre, det var at hælde den over i den her. Så nu er det sgu egentlig bare at hælde over i, og så skal man fordele det ud. Sådan der, og så lidt sådan rundt omkring. Ja, 6, 7 og sådan noget der. Lige have fået sidste, der ikke lige gider med ud her. Ej, men man kan jo ikke få det her ud, med al respekt. Hvor jeg var lukket bare slik på den. Jeg skal ikke bruge den mere. Nu har jeg lukket allerede sådan smagt på kagen. Jeg vil i hvert fald sige, at det er bedre end mit forsøg på at lave kylling i karry sidst. Så det er positivt, men jeg tror, jeg skal bruge en ski til der, og det er ulideligt. Det gider ud jo. Meget tykt. I må lige skrive ned i kommentaren, om det er fordi, at det ikke har fået nok, eller nok pisket rundt nok, eller hvad det er, der gør det. Man kan godt få mere, men jeg magter ikke lige bruge tid på det. Det ser sgu da low-key bang ud der. Der er lige spildt lidt over det hele, men sådan det. Bag chokoladekagen i midten af ovnen i cirka 30 minutter, eller til den er helt gennembagt. Så ja, bare 30 minutter. Vi kan se, at klokken er lidt i 3, så ja, lidt i halv hernede. Så når den er her, så tager vi den sgu ud. Eller til jer, der ikke lige kan klokken på sådan et normalt ur der, så lærer det lige det. Skulle den være i midten af ovnen, så det var en her. Bum. Imens vi venter, tror jeg lige at rydde op på alt det her, fordi for I får satan, der skal ryddes op her. Men hey, ærligt talt, man burde søge bare kigge på opskriften, når man laver mad. Jeg ved ikke, hvordan jeg tænkte, det var en god idé at lave mad uden opskrift sidst. Nu har vi i hvert fald gjort det med opskrift, og det er gået meget bedre. Det er så bage i stedet for at lave mad, men hey. Men derfor føler jeg stadig, at jeg har brugt alt for meget sukker. Skriv lige ned i kommentaren, om jeg bruger for meget sukker der. Jeg er glad for, at jeg nu ved, at jeg kan lave chokoladekage. Basically uden opskrift, for nu kan jeg det jo i hovedagtigt. Det er sådan meget smart. Og noget jeg meget godt kan lide, mens jeg bager, at jeg ville have 20 minutter tilbage og kan sidde og se YouTube nu. Så jeg tænker, at jeg skal se Kartoffels nye video på hans nye YouTube-kanal, efter den er blevet bandet. Gå ind og subscribe til den, han har 80 subs. Så jeg er low-key gå ind og subscribe til ham nu. Det burde jeg faktisk lige selv gøre måske. Sådan der. Så skal jeg se den her banger. Nu er der altså gået en halv time, og lad os se, hvordan den ser ud. Wow, oh shit, jeg blev lige smukket i ansigtet der. Men prøv lige at se. Damn. Så har vi den her. Der står, vi skal lade kagen køle af i brædepanden, bland flormelis kakaopulver, et nip salt og røre det sammen med smeltet. Nå, det er sådan til glasuren, det gider jeg altså ikke lave. Fordi jeg føler, jeg har gjort rigeligt nok nu, hvis jeg skal til at lave glasur og alt muligt shit der, det er sgu for svært til mig. Man kunne da godt sætte et eller andet ovenpå. Har vi ikke et eller andet? Jeg har faktisk en idé. Uden det sådan skal være chokolade på chokolade, eller det kommer det så til at være, så tager vi bare et sådan lille lag Nutella over. Så jeg ved ikke, om I kan se det for jer, hvis man lige tager sådan Nutella her, så lige kører sådan en gang over, så man ikke kan se noget chokolade. Det er kun Nutella, man kan se. Prøv at se den nu. Det ser sgu da ikke dumt ud, det her. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid den skal køle af. Den er i hvert fald meget varm lige nu, så jeg giver det i hvert fald lige 5 minutter. Okay, nu har den haft tid til at cool it off. Jeg kan stadig mærke, at den er lidt varm, men jeg tror, vi kan prøve at slice det op og se, hvordan den smager. Jeg har faktisk ikke spist det så i dag, så jeg glæder mig faktisk til at få noget mad. Eller kage er det jo så. Et fint stykke her nu. Bum, bum, bum. Altså, den er meget sådan, man kommer ind igennem den meget hurtigt. Jeg skal jo ikke rigtig få det alt på én gang, så jeg er nødt til lige at tage lidt af nogle omgange her. Jeg føler ikke, det ser dårligt ud, og den der Nutella lifehack, jeg lige kom med der, wow. Ja, bum, så tror jeg lige, vi sætter noget sølvpapir ovenpå, så det ikke bliver dårligt eller andet. Hvis jeg selvfølgelig ved, hvor vi har det her. Er det ikke det her? Eller hvad er det? Alufolie. Er det ikke det samme som sølvpapir, eller hvad? Så hygger den sgu fint der, og nu skal vi smage. Den ser ikke lige vanvittigt ud.
Der kommer sol direkte den her, så jeg har lige fundet et hjørne. Hvad fuck, jeg ser rød ud i det her lys. Vi har i hvert fald vores mesterværk foran os her. Men hey, jeg skal heller ikke klage over solen, fordi at nu har det været så dårligt vejr længe. Men nu skal vi altså i hvert fald bare prøve at smage på det. Vi tænker, vi tager lidt, hvor vi har lidt af det hele her. Faktisk en kæmpe bid der. Kæmpe bid. Meget sådan, for det fucking på tænderne, holy shit. Ej, jeg kan ikke engang forklare det, men det er sådan, det sidder bare fast i munden på en måde. Altså smagen er overhovedet ikke dårlig, det er ikke det. Så smagen er der 100%, men det er sådan, som om det bare det glider ikke ned nemt. Jeg føler, at det er sådan en normal chokoladekage. Smagen er nok en fin 5'er, det er sgu bare average chokoladekage. Selve konsistensen er sådan, hvis I kender sådan noget kødagtigt, man skal tygge på så mange gange for at synke. Det føles lidt sådan, så jeg tygte det så meget igennem. Det skulle nok ikke blive det bedste, men ja, I må skrive ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se mig lave en kage en anden gang. Måske lidt mere avanceret kage. Det er måske ikke så god idé, når jeg ikke engang kan lave en normalt simpel kage. Men det kan sagtens spises. Jeg tænker ikke, at jeg går hen og smider resten af den ud. Det er måske bare ikke lige så godt, som jeg havde håbet på. Men ellers vil jeg sige tak for, at I så med, og jeg håber, I nød videoen, selvom jeg kiggede på en opskrift denne gang, og ikke gjorde det uden. Og nu har jeg snakket meget om den video, hvor jeg lavede aftensmad, så vi kan se den, så godt lige at se den. Ja, smid et like, subscribe. Vi har lige ramt 8.000 subscribers. Tusind tak for det. Følg mig på TikTok, alt det der. Ja, så ses vi egentlig bare en anden gang. Hej hej.